burde jeg kunne høre det. Jamen, jeg kan godt høre det. Nå, men ATM, altså den der skyder med møllen der efter Simon, det herovre. Ja, men der var en eller anden, der stod med et eller andet M24-værk. Der skyder han igen, jeg hørte det der, hørte det der. Hørte du det? Det er herovre, jamen det er over ved mig, lige under mig. Someplace. Han sidder herinde i skoven, tror jeg. Men jeg flyver lige hjem og repair. Så jeg er så bange for peak jo, fordi jeg kan ikke rigtig peak nogen steder, det er det der problem. Der er bare... Ja, det kan vi ikke se herfra, det kan jeg fandme ikke se herfra. Han er vild nok, han har fandme stået skudt igennem det her. Vi skal også lige huske at lege med de der to ude på filten, at der ikke er en, der lukker for det. Men der er 100 p1 over ved mit blå point i. Ja, det er 100, Victor, det kan du ret i. Men hvor fanden har du nakket de der svin? De ligger der. Lige der. Det var... Jeg ved, man vil godt skyde på helikopter. Ja, det var fandme bladet, Victor. Fandme i orden. Tog den bare lige under fra, skulle sigte lidt foran, så ser jeg bare rotorblætsen og stopper med at køre. Ah, det må virkelig være virkelig det, man ikke ønsker for at være den værste fjende. Er du ude på en side? Jamen, det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Og så når der står to med fucking sniper alligator og fucking J-Tag, så er det ret skidt. Fik det lige en af os, vi fik en hver. Hvordan fuck tager den her? Man tager den der bipod op. My bad, det var mig. Hvem skød der? Det var mig, der kom til at skyde. Jo, var det... Sagde du shift eller andet sidst, eller var det kontrol eller Ja, andet? hvad eller er det shift? Bliver du stadigvæk Kasper? skudt efter, Simon? Nej, jeg bliver ikke skudt efter mere. That's very weird. Men skal vi tilbage og de der fuckers der, eller hvad skal vi? Ja, for helvede, vi er midt i en vigtig raid. Ja. Men der er 13 minutter tilbage. Eller 13 minutter, der er gået. Og hvad der skal gå 20? Nej, 30. Ja, en halv time, så vi har rejst rejst masser. Kasper, så. Vi prøver at din halvtimes video, eller hvad fanden du har en 20 minutter. Jamen, jeg vil stadig gerne skynde os tilbage. Fordi det er nu, de har haft mulighed for at trække sig. Altså, hvis jeg var dem nu, havde jeg da taget alt mit bedste loot på mig, og så smuttet ud i en skov. Jamen, det havde jeg da. Jeg kommer igen. Gider vi at loot dem på fielden? Ej. Jo, Jeg kan måske tager tage bare dem. Jeg kan hånden. måske tage dem. Ja, Jeg kan måske tage dem. Jeg kan godt tage dem. Ja, det er bare mest som de her tabers. Okay, hvis nu Rico han bare tager bodybag i hånden, og så flyver over til mig eventuelt, og så dropper bodybagget, eller så bytter vi bare lige plads, eller hvad? Så tager jeg et andet bodybag. Ingen idé. Sådan her. Jeg flyver bare lige op. Nej, jeg kan bare lige hurtigt loot det. Kasper, du looter bare selv. Ja, 100. Det var så helt lort også, det var ikke fordi, så mister jeg også. Øj, hør det, tæt på. Det er tæt på. Hvor var det fra? Ingen Det var herovre mod Southeast for os af i hvert fald. Jeg hører zombie løve nu i hvert fald. Southeast fra jeg skal lige forstå i derovre. Det er herovre omkring. Jeg pinger lige en gang. Pinger det, I ved. Nej, ikke på ATC, men det er herovre. Øj, på mig, tæt på mig. Ja, det var efter os. Jeg tror måske det er. Ja, det var på mig. Ja, det tror jeg måske også. Jeg ser ham. Øj, tæt på. Jeg fik ham, det var evil. Det var evil. Jeg fik ham. Hvorhen var de? Var det ATC eller hvad? Ja, prøv lige at lytte. Nej, prøv lige at lytte. Ja, det var mig. Ja, prøv lige at lytte. Jeg dræbte en, der stod lige der i det vindue på penge. Ja, så skal I skynde jer i ATC-bygningen, hvis I kan, gutter. Er du med, Victor? Nej, nu lægger jeg kraftet, mand. Og det er jo væk. Men lad mig lige reload Max'eren. Jeg har begge bodybags. Skal fandme også. Ja, fordi Smile, han tror sikkert, det er ved deres base. Skal fandme også, hvad hedder det, tilbage og raid. Nu skal vi bare, ja lige præcis, nu skal vi bare se overstået de to gutter der. Hvorhen var det? Var det oppe i ATC-bygningen? Ja, jeg skød en masse det vindue, og Victor ved selv, hvor han skød ham den anden. Og Rikke, du har de to bodybags. Yes.
Oh shit, sorry. Men der burde meget gerne være flere af dem. Var det mig, der gjorde det? Du nakker ham, eller var det ham, den anden, jeg nakkede? Wait, der er Jeg må i ikke hvert lade fald dem bodybag blive pick her. up. Holy fuck, jeg fik et chok. Oh my god, mit hjerte. Gå nu væk. De har ikke engang tabt os. Nå, jeg har taget det vigtigste. Jeg tjekker lige, der ikke er nogen Okay, længere. der var en mere, ikke? Jeg ved ikke. Vi nakker 2 i Jeg har- den bygning, ja. Jeg nakker nakker også der, en. hvor du nakker zombien, ja. Der, hvor du lige nakker en. men vil vi have deres 90, så eller fuck det. Mads, er det ikke der er lige den nu? Vel ud? Er det vindue lige der? Nå, men så er det ikke se en skærmdeling, jeg bliver forvirret. Jeg skal lige se en skærmdeling. Det var derfor, jeg blev så forvirret. Jeg sidder og kigger på de andre Jeg skal skærme. lige op og kan ikke have forstå med os mad. det. Ja, og så skal vi eddermame tilbage til den bygning. Rico, se for hende og mig, Kasper. Der kommer nu. Der putter bare lidt ting ind her. Der er røv meget lort på mig. Ja. Sådan der. Og fedt Emil, det blev kommer bare lige nu. taget ud på et sekund, var begge marker der var. Ej, prøv jeg skød ham der på en fucking pixel. Jeg kunne kun lige se ægget på ham. Ja, det tror Altså, jeg. han så overlevet 2 gange, fordi han pikkede det igen, og skød jeg. Der er åbenbart... Det er ikke gjort. Ellers så er du ramt hans våben. Nå, jeg kommer nu. Så lad os lige tage en Monk Diddy færdig, og så kan vi Monk Evil. Ja, for helvede. Vil du Monk Evil igen, eller hvad? Ja, det vil de åbenbart gerne. Altså ham der satan, han er alligevel et røv, han. Au. Har de sagt, de gerne vil munkes, eller hvad? Nej, men han, altså kan du ikke huske, hvor kæft for ham der satan har været lige siden? Græder også over hver fight han taber til os, men han kunne bare lade være med at komme. Pas på med at stå midt ude i det hele. Ikke bange. Timon og Cap sammen lige, yeah. Ja, jeg er på andre, Kasper. Ja, og Kasper, det minder mig om. Hvis Ydi han er smart, ikke? Hvilket han... Jeg kender ham godt nok. Så kan han måske min dør, når jeg går ud. Jeg skyder lige en zombie. Okay, jeg rusher nu, kom. Kasper? Det var ikke sådan en stor. Meget skød. Klar, Mads. Ja, Nej, de derovre jo. ja, nu skal vi fandme hen og raid videre dog. Jeg har aldrig oplevet noget. Så hvad er Just a det, quick han moment, we need to take a Sov du så special. gammel, eller så er du bare slappet lidt af, så? Nej, jeg fik lukket øjnene lidt, og så lige pludselig så begyndte der bare... Ja, hvad? De begyndte kraftedeme med betonhammer. Jeg ved ikke, kraftedeme ikke, hvad fanden de lavede ovenpå. Ja, jeg ved det ikke. Men vi har boom med, ikke? Jo. Huren har det. Og bare haft explosive på dig. Ja. Tag boom med til en fucking special airdrop. Ja. Og kæft, det var fedt i dag, Mads til golf. Et 200 meter hul par 4. Der ligger Ja. et green på en henover. Jeg skyder og slår ud over et out of bounds område hen over en mark. Og så direkte Og ind så på ligger green, et eller hvad? green i en. Der kan jeg spille oprøven. Det var sindssygt. Nå, jeg troede bare, det ville være provokerende. Det kunne det nok godt være. What? Hvad Jeg kan så det, det han har også stået godt, stille der? Gutter, er I klar? Ja, vi er klar. Jeg så det også godt, Cap. Jeg var også bare sådan, what the fuck is happening? Kan vi komme ind from roof af, eller hvad? Eller er det Nej, bare... jeg går ud hver dør. Ja, jeg prøvede lige at fjerne jer, sådan, så I ikke... Undskyld, Cap. Nu skal du lige passe på, men jeg ikke skyder dig, jeg rykker. Jeg lægger. Ja, Jeg ved det ikke, jeg lægger. Så der ligger et våben på den der trappe der. Det er en defekt, eller hvad? Jeg synes også, Hvorfor
lækker og sådan noget. Ja, det ved jeg. Anyone home? This is the tax collectors. I just want to say sorry for the delay. You know, those are special airdrop. Okay, det er lige show off. Just to get a free tab first. Men prøv lige at stå helt stille. Det var fandme også en del af Jeg planen. munker ham op igennem. Hvor han går her. Han er lige over mig. Jeg tror jeg er lige over mig. Men jeg kan... Det er fordi der er en wall eller sådan noget. Hvad hedder det? Havde de nogle gode... Har de haft nogle gode peaks og sådan noget her, eller hvad? Rød. Okay, ikke waste flere skud for satan der. Det er faktisk godt, du siger det. Det er ikke gratis. Jeg siger det bare, jeg tog 2 stacks J-Tax skud med til at starte med. Jeg er nede på 5. Ja, men der er fandme overrøget mange gennem ingenting. Alright, boys, see you later. Gutter. Vent, han skal No, you mustn't do that. No. Kan han komme ud? Øj, han er her! Prøv lige lidt. Ja, nice. Og så her. Det er bare fordi han livede så, gutter. Ja, nice, gutter. Så det er fandme fordi det liver. Okay, det gemmer en af lige på video, Kasper. Ja, jeg gemmer det. Gutter smiling. Smiling. Han har lige sagt, stop med at putte folk af på, stop dropping people af at our base. Altså, kunne det være en idé, at Rico, du kommer med hacking devices? Okay, gutter, den der har gemt video, skal lige sørge for at være den, der går op og looter, okay? Fordi så er det også et bevis på, at de har forsøgt at leave med loot. Okay, jeg går op og gør det. Og så klipper du videoen sammen, Victor. Ja. Du går ind, og så du går ind og kigger, hvad de har rullet ned, uden at tage noget, okay? Ja, jeg klipper på et I kvarter. begge to. Ja, præcis. Men du har lige gemt jo, så gemmer du et nyt kvarter jo. Det er fint. Ja, og så må du bare klippe videoerne sammen, fordi så har du bevis på, at de har forsøgt at loot-lock. Nå, har du slet ikke gemt noget nu, Kasper? Men vi har jo også dem, der siger, at de logger af. Så bare lad Kasper gå op og... Men de siger boys, ikke? Og så kan vi se, at de sætter sig ned. Det er meget... Men jeg ved ikke, om man kan gøre det for os at snakke. Jo, jeg kunne i hvert fald. Jeg tror, nu siger det bare, jeg tror kun det er Alligator, der kan tabe op igennem. Nej. Nej, du ramte ham før. Jamen, jeg tror ærligt talt. Du ramte ham, jeg så blod første gang, du ramte, så jeg tror ikke... Jeg tror bare, din kugle den ikke lige har nok kræfter nok. Og så fik den lige en ekstra en med Alligator. Den kan jeg nu. Det er fandme klamt at sige det der sige, og så tror de rigtigt, de skal Karl Smarters. Ja. Vil de bare... Men... Jeg siger lige noget, jeg tror vi har rundet wall. Det kan godt være. Ja. Her der er vinduet. Der er garage. Rico, tag garage og hacken tæt med. Ja, Nå, vi skal ned og... Hvor er det nu, vi har Det hack? ligger nede under. Ja, tag en bombe ind her og sæt den på. Skal I have flere bomber med Navel? Nej. Det er ikke bare, vi flyver med henter nogle planer, vi skal nok evil, hvis det var det, I vil. Ellers så raider vi en anden plan. Jeg er lige lov. Ja. Hvem er Smile online? viser Altså, der rundt. det, vi kan lige tage til traderen og så se, hvem der er online. Folk. Så raid. Det har vi lige kigget. Men Smile han var online. Han står seriøst. Han har lige sagt, lad være med at droppe folk af ved min base, det er ondt. Hvem er Jeg tror, Evil Smile? er vores største bet. Smile, det er en her. Jeg skal lige hurtigt ud og pisse. Kommer igen lige om lidt. Jeg ved ikke. Nu når jeg tænker over det, har Nu jeg... se, hvad jeg håber skrev til mig. Hey Knix, tak for rapporten. Han har en ticket på noget andet i forvejen med noget andet. Han tager en snak med ham og giver ham en advarsel. Sidst på grund af det første gang, han er blevet rapporteret med det. Næste gang han er 24 timer spand, og det har han lige fået ud. Har du også lige skrevet nu, at de har prøvet at loot nok? Nej, for det vil ikke bevise. Nej, det tager vi lige senere. Okay. Det vil jeg ikke begynde på. Men så skal du bare lige sige til en, når du ikke skal lukke taggen. Nej, jeg lukker min jo, så må I bare åbne det. Okay. Det er forvirrende det andet.
Hvad siger jeg? Yes. Lad os lande på taget. Jeg kommer bare og Nå lander. nej, det kan du ikke. Jeg lander bare ude foran. Fuck det. Jeg skal nok tage garagen. Ja, yeah. Fuck det. Det har jeg også. Og så har jeg hvad forstår garage hacking tool. Nope. Jeg har ikke. Jeg var lige lidt væk, Hvorfor var det helikopteren skulle slukkes og alt det der? Hvad var det? Og det er Rico, han skulle Der er hacke. ikke nogen grund til det. Så drop Ja, jeg tror ikke, jeg vil have garage, når der er på bomberne, eller hvad? Jamen, de er en heli. Rico, han skal bare hacke den her garage. Øj, Jo, øj, her kan jeg godt. der blev åbnet. Nej, den lukkede nok. Her cap. Jo. Den her cap. Bare prøv. Det kan jeg godt. Prøv gøre. lykken. Ja. Bare stil så langt væk fra døren som muligt. Stil dig herover. Og så ønsker jeg dig god rejse. Det var mig, der skrev. Ja. Ja, det var du 100% på. Det gør han. Har man ikke en morfinpind? Er nogen, der har en morfinpind, gutter? Nej, det... Giv ham lige en smertestillende. Skal jeg lægge sådan en granat her? Nej. Nej. Nå, men jeg har i hvert fald ikke lyst til at finde ud af, om man overlever her, brigade. Gør jeg også. Det går også. Ja, han har næsten samme afstand som mig. Jeg leger med lykken. Du står lige Ej, under, ja. Kasper. Spændt på, om jeg dør. Nej. Nej, jo, det gør Jo, det gør jeg. Jo. Okay, jeg skal væk. Dog godt, Rik. Er du død, Rico? Nej. Nu er du væk! Jeg løbe over i hjørnet. Jeg er nødt lige at løbe over i hjørnet. Men ikke loot noget, ikke loot noget. Er det ikke Det er den Kasper, her? der skal kigge. Det er Kasper, der skal Jamen, kigge. er det ikke den der vault og så den her? Jeg tror, det er de to. Den der tror og jeg- den der. Ja, de sidder lige i Wallstreet. jeg tror, det er... Jeg skal lige gå ned og kigge. Ja, Victor går ned og kigger, og jeg tager et hacking device. Ja, hvor mange hacking device har vi? Fordi så går jeg også i gang med 3. hack. Jeg kan ikke se, hvad Ja. for en der er. Men Nej, jeg det er tror, cirka der. Jeg tror, det er den, du står ved nu. Og så... Jeg begynder at hacke Ja, siden jeg er af. på vej. Ja, jeg På tror, vej. det er der. Nej, de Ja, sidder... hallo, gå Kasper. lige en til siden. Ja, det er lige meget. Jeg tager bare... Kasper han har 2 minutters video. Vi skal alligevel åbne her. Nå, jeg begynder bare at åbne folk. Eller begynder jeg at åbne, ikke? Du åbner den ved siden af mig, Mads, hvis du kan. Det vil være meget bedre. Fuck. Det er herovre, bare det er herovre, vi tror, det er. Holy fuck, de har mange keys. Okay, de har ikke noget. Jeg må godt loot alt det der udenfor, ikke? Jo. Pack sleeping bagsene, Victor. Ja, og du bør ikke tage dem. Kræfte med nej. Hold kæft, de er blå. Nej. Det er jeg ikke et skid. Holy bro, hvorfor har de så mange deltas? Nej, det er ikke en skraldespand. De kan godt lide at skyde 8 gange for at dræbe en person, tror jeg. De der www, hvor fanden er de henne? Ingen idé. Victor, tjek lige om der er nogle døre bag de der fucking væg, de har lavet. Ja, ikke fordi jeg tror det. Hvad var det der, du lige fik fat i? Åh, det er bare vinduet. Og så ved du også, du er ud til. Nogen der... Victor, holder du... Ja... Vi må lige høre, om der kommer nogen ved Hellien. Så de kan se... Øj, der var en vores, prox, alt muligt. den gode prox-granat der. Hvad med bukserne, hvad er det? Fy for helvede. Fuck Rico, han fik 12. Er der en af jer, der Ja. også har... Er der en af jer, jeg kan få en hacking device af? Nå, vi har kun 3. Eller jeg Nå, har forstået kun 3, men jeg tænkte, det var rigeligt. Der er også en, der lige skal... Hvis der sker noget. De er bare alt af cool. Jeg får også åbnet den. Ja. Og så den det- var ikke her, så den anden er ved Nej, Mads. så er det den masser. Okay, de er også temmelig gode loot her faktisk. Altså sådan, jeg ved ikke fordi det er sådan... Altså, du skal komme herind, så. Nej, jeg er klar til at åbne det nu. Jeg hacker den næste. Og det er rune-batteriet. Hvem har batterier? Ja, det er Jeg har der. batteri med. Her. Jeg lægger det hernede, kan Nej, du fik det der, ikke? Det her. Så viser du bare video.
Jamen, han er jo ikke logget. Okay, Nå. han er logget med Og Ja, de har det- forsøgt at lootlogge. Kasper, det er fandme godt det der.